Hej og velkommen. Jeg hedder Christian Schmidt fra Dorware, og i den her serie af videoer om, hvordan du sparer penge på IT-budgettet, der er vi nået til emnet undgå enterprise-løsninger. Det er selvfølgelig et stærkt statement, fordi selvfølgelig findes der meget store firmaer, som kan have glæde af enterprise-løsninger. Men der findes godt nok også rigtig, rigtig mange mellemstore og mindre virksomheder, som har prøvet kræfter med enterprise-løsninger og som har tabt. Så lad os først lige kigge på, hvad er der for nogle fordele, og hvad er der for nogle ulemper ved en enterprise-løsning, og så prøve at summere op. Når vi taler om en enterprise-løsning, en software enterprise-løsning, så taler vi typisk om, at det er en platformsløsning. Det vil sige en løsning, hvorpå man kan adde mange forskellige moduler. Det gør jo, at systemet typisk bliver meget skalerbart. Det vil sige, at du er i stand til at håndtere fra 1000 brugere, måske op til 100.000 brugere, eller 100.000 computere, eller 5.000 afdelinger, eller et eller andet meget stort. Og udover skalerbarheden, så er det jo klart, når ikke bare mængden af information, der kan komme ind, men også bredden af information, der kommer ind, så får man et system, som har en spænder meget vidt, hvad angår funktionalitet. Det var så nogle af fordelene ved et enterprise-system. Men der er så sandelig også nogle ulemper. Og de ulemper, dem skal du altså gøre dig klar, før du kaster dig ud i et enterprise-system. Den første ting, jeg vil pege på, det er, at systemet typisk vil være meget kompliceret. Og når systemer er meget komplicerede, så er der en stor risiko for, at du aldrig nogensinde selv vil komme til rigtigt at kunne betjene systemet. Og det vil sige, fremover vil du altid være afhængig af enten få medarbejdere internt, som kun sidder og håndterer enterprise-systemet, eller også ekstern konsulentbistand. Og begge dele er en rigtig dyr fornøjelse. At systemet er meget komplekst, det betyder også, at der er ikke stor chance for, at det får nogen bred udbredelse i organisationen. Det er kun få specialister, som kan sidde og bruge og forstå systemet. Fordi det er så komplekst, så tager det også rigtig lang tid for at implementere. Når vi siger lang tid, så taler vi jo typisk mange måneder, måske år, om at få det implementeret, hvis det nogensinde lykkes. Hvorimod mindre systemer eller mid-range systemer, de kan måske tage fra dage op til en uge om at blive implementeret. Det er en helt anden snak. Under hele den her fase med den lange implementering, der kan du se i øjnene, at du har eksterne konsulenter siddende og suge penge ned i dit IT-budget. Så her er der virkelig penge at spare ved at undgå enterprise-løsninger. Så er systemet selvfølgelig rigtig, rigtig kostbart. Her tænker jeg ikke specielt på, at systemet koster vanvittigt mange penge at købe. Det koster rigtig, rigtig mange penge at vedligeholde og drifte. Typisk oftere end det er i en køb. Ofte dyrere end det er i en køb. Og det er en ting, som mange af vores kunder glemmer. Vi hører tit bemærkningen, jamen vi har jo de her store licenser liggende, dem har vi fået gratis. Ja tak, men at få dem i brug og få dem til at matche til det, du har behov for, det er en meget dyr oplevelse. Og så er de her systemer typisk meget ufleksible. Det vil sige, at de passer meget dårligt til en organisation i forandring eller et firma i forandring. Så når du næste gang tænker på at implementere et enterprise-system, uanset at du muligvis vil have nogle af licenserne gratis, eller vil få dem gratis som del af en hardwarehandel, så tænk på, hvor lang tid det tager at implementere, hvor komplekst det er at bruge, og hvad omkostningerne er ved at drifte systemet. Når det så er der, at du finder ud af, at det er ikke noget for dig, så findes der en lang række rigtig gode alternativer, som er enten entry-level eller endnu bedre mid-range, som muligvis passer bedre til din virksomhed. Vi har mødt rigtig mange virksomheder, som har været igennem den her ordeal, og de har fundet ud af, at det var en meget dyr oplevelse, og nu skal de have noget andet. Og fordi de er blevet brændte børn i gåseøjne, ja, så hopper de helt i den anden grøft og får et super enkelt system, som næsten ikke kan ud. Her vil jeg anbefale, at du tager kontakt med os. Prøv at høre, om vi ikke kan hjælpe dig til at finde lige præcis det system, som passer netop til dine kernebehov, hvor pris og ydelse og funktionalitet matcher det, du gerne vil, og du ved præcis, hvad det kommer til at koste. Jeg håber, det gav dig blod på tanden og har givet dig en let advarsel omkring nogle af de ting, der koster rigtig mange penge på IT-budgettet. Har det det? Ja, så er du eventuelt velkommen til at ringe til os.
Du kan se mere på vores hjemmeside, eller se nogle af alle vores andre videoer på youtube.com/strawberry. Rigtig god fornøjelse.